Godt. Nu vil jeg gerne starte rigtig op. Velkommen til. Jeg hedder Michael Schneider og er dagens vært. Bemærk, vi optager webinaret, men I må meget gerne holde kameraerne tændt, hvis I vil, fordi vi vil gerne se, hvem I er derude. Så det er dejligt, at jer, der gør det. Men vær opmærksom på, at vi optager. Det her webinar, det er en del af en webinarrække i det, vi kalder for GastroLab College. Og det er både et netværk og et udviklingsprojekt, hvor vi med støtte fra Vilumfonden udvikler, afprøver og formidler klimaundervisning til fødevarefaglige erhvervsuddannelser. Og det gør vi i et netværk af faglærer på landets erhvervsuddannelser, og vi trækker på en række eksperter som gastrofysikere, didaktikere og andre folk, der ved en masse om mad, smag og klima. I dag får vi så et blik udefra, men alligevel også ret meget indefra, kan man sige. Fordi vi har besøg af Susanne Højlund. Hun er lektor i antropologi ved Aarhus Universitet, og hun forsker i, hvad smag egentlig er for noget. Og hun har blandt andet undersøgt, hvordan det er at kokke lærer om smag og bæredygtighed, og hun er optaget af, hvordan den grønne omstilling kan blive, hvad kan man sige, hvermands eje og en del af den daglige madlavning. For på den ene side, så viser forskning jo, at det er nødvendigt for vores egen og planetens sundhed, at vi spiser mindre kød og flere grøntsager. Og både køkkenprofessionelle og forskere kan også fortælle os noget om, hvordan vi gør det, hvordan vi får noget til at smage godt ved gastrofysisk indblik og håndværksmæssige kunnen. For eksempel ved at skabe umami i vores grønne mad, som vores tidligere gæst Ole G. Mogensen fortalte om det sidste webinar. Men på den anden side, så viser jo analyser af vores madvaner, at vi kun meget langsomt ændrer de her vaner i en mere klimavenlig retning. Så derfor spurgte vi Susanne Højlund, hvordan kan det så være, at vi ikke spiser mere grønt? Og jeg tror, at Susanne kommer til at pille det spørgsmål lidt fra hinanden, og det tror jeg godt, I kan glæde jer til lige om lidt. Inden jeg giver ordet til Susanne, så igen, webinaret bliver optaget og gjort tilgængeligt, så I kan se både det her og de tidligere webinarer på smagforliget.dk/klima. Der er også flere webinarer på vej. Over den næste halvanden års tid, så vil der følge flere webinarer, hvor vi dykker ned i gastrofysikken og gastronomien omkring en klimavenlig køkkenpraksis. Så med det, velkommen til, og jeg vil nu give ordet til dig, Susanne, og se om ikke du kan dele din skærm og vise os det, du gerne vil fortælle os om. Tusind tak skal du have. Jeg går i gang med at få den delt. Den skal komme her. Og I skal lige have en slide version. Start. Okay. Jeg går ud fra, at vi er enige om, at vi ser nu. Er det okay, Michael? Det er nemlig rigtig fint, tak. Ja. Tusind tak for invitationen. Jeg har jo allerede afsløret lidt over for Michael, at jeg tror, jeg vil starte lidt med at pille det her spørgsmål fra hinanden, selvom vi jo faktisk var enige om det fra starten. Men lige et par ord om, hvor det er, jeg taler fra. Fordi det er jo ret vigtigt. Nu har I det er et meget en tværfaglig webinarrække, og I får bud fra forskellige discipliner. Og I vil også opleve, som I jo ved, at der kan være nogle af de sandheder, som måske ligefrem modarbejder hinanden. Men det kan vi diskutere til sidst. Men det perspektiv, jeg taler fra, det er antropologi. Jeg arbejder som antropolog og er for tiden afdelingsleder på afdelingen for antropologi på Aarhus Universitet. Og der har jeg de sidste 15 år arbejdet med madkultur. Meget i forhold til børn. Jeg har været på det seneste, så, som du sagde, Michael, i forhold til kokkeelever. Jeg har været med i Smag for livet alle 7 år. Og så har jeg udgivet forskellige ting om smag, blandt andet en tænkepause. Også den her på engelsk Making Taste Public, som handler om at vise, hvordan smag er noget, vi deler, mere end at det er noget, som kan isoleres til en mundfølelse eller en oplevelse. Så har jeg også stået bag sammen med Michael faktisk 2 store internationale symposier, som vi kalder Creative Taste Buds. Vi venter hele tiden på lejligheden for at lave den 3. måske, fordi det var virkelig sjovt og spændende at være med i. Og så har jeg lov at sige derudover, fordi for nogen kan det være
måske også nyttigt at vide, at jeg ved også godt, hvordan restaurantverdenen ser ud indefra, fordi jeg har været medejer af en lille restaurant i Aarhus i 13-15 år eller sådan noget. Så jeg ved godt, kender godt de ups and downs, der kan være sådan et sted. Godt. Derudover, ja, så den, der står øverst, det er, at vi er lige på vej. Carol Coonihan, som jeg lavede den sidste bog med, Making Taste Public. Vi har sat en anden en sammen, som handler om kokke i 12-15 forskellige lande, hvor vi har samlet de antropologer, der har arbejdet med kokkes arbejde omkring bæredygtighed. Og det er blevet til en række spændende artikler om, hvordan man arbejder forskelligt med det rundt omkring i verden. Det glæder vi os meget til, og så kan det være, at vi kan nå at få en ny invitation, når den engang kommer ud næste år. Ja, som sagt vil jeg starte med lige at dissekere det her spørgsmål lidt. Fordi jo mere jeg tænkte over, hvad det er, jeg skal sige i dag, jo mere bliver det klart, at I skal altså ikke forvente, at jeg kommer til at svare på det spørgsmål. Ikke lige så klart, som Ole måske har gjort det. Der skal bare noget mere umami til, så går det hele nok. Jeg vil for det første sige, at i min verden, der kan man ikke stille sådan et spørgsmål, der begynder med hvorfor. Fordi antropologer vil aldrig begive sig ud i at sige, at det er fordi. For det første, fordi der ikke er et fordi. Der vil altid være mange, og det er derfor, det er sådan sjældent, journalisterne de får held ud af at interviewe os på 30 sekunder, fordi vi har altid, der er lige det her, det der skal tænkes ind. Og det kommer jeg også til at sige noget mere om i dag. Men derudover, så er der heller ikke de der sådan meget strikte årsagssammenhænge. Fordi der er altid en situation, der lige spiller ind over, og kan flytte noget helt vildt, og det har jeg også nogle eksempler på lidt senere. Så jeg vil prøve at dykke ned i de der spørgsmål ved at gå lidt dybere ind i, hvad er det egentlig at spise? Hvem er det egentlig, vi snakker om, og hvem er vi eller de? Og hvad er det, vi siger, når vi siger grøntsager? Og hvad er det, vi mener, når vi siger viden om smag? Ja. Jeg har som sagt jo været afdelingsleder nu i et par år, eller snart 3, så derfor har jeg ikke, siden Smag for Livet har jeg ikke lavet de store projekter, men jeg planlægger for eksempel at lave et projekt om kokkes arbejde med grøntsager. Jeg har også en idé i gang om regenerativ madkultur, og et projektforslag inde om noget med bælgfrugter. Så jeg bliver forhåbentlig ved med at arbejde med de her spørgsmål. Som sagt, så vil jeg lige starte med sådan en meget, meget grundlæggende filosofisk præmis, som vi jo faktisk godt ved alle sammen, men vi behøver ikke at gå og sige det til hinanden, men lige i det her tilfælde er det godt lige at trække frem, at hver eneste måltid truer faktisk vores liv. Fordi det er jo så sårbart at spise, at man kan dø af en eneste mundfuld mad. Og derfor er vi totalt afhængige af at vide noget om, hvad det er, vi spiser. Og som sagt, så bliver det alt for hårdt arbejde, hvis vi hver gang, vi skal tage en mundfuld, skal tænke det her igennem, det her store filosofiske spørgsmål om, hvad det egentlig er at spise. Hvis vi var en koalabjørn, for eksempel, så ville det ikke være så svært, fordi den spiser kun eukalyptusblade. Men vi er omnivores. Vi er nogen, som en race, der skal sammensætte vores ernæring på tværs af mange forskellige fødeemner. Og derfor er vi nødt til at tage nogle valg. Og derfor er vi nødt til at tænke over det, vi spiser. Og derfor er vi nødt til at lære vores børn, hvad det er, der er det rigtige at spise. Og til det har vi så heldigvis noget at læne os op af. Så vi ikke behøver at stille det her spørgsmål hele tiden. Og det er jo det, som er en af definitionerne på madkultur. At det er en indbygget viden, som sidder i rygmarven på os, om hvad der er sikkert og hvad der er godt at spise. Som gør, at det kan vi jo give os i kast med, uden at blive mødt af den her angst for det nye. Men der er et paradoks indbygget i det, fordi vi kan ikke blive ved med at spise, som vi plejede. Og det er jo det der paradoks, der lige nu er sat på spidsen. Hvis vi bare bliver ved med at spise de kødportioner,
og de retter, som vi er vant til, og bare blive ved med at læne os op af madkulturen, så overlever vores planet ikke det værste scenarie. Og det har også altid været sådan, at vi ikke bare kunne læne os op af madkulturen, historien og traditionen. Der har altid været forandringer i vores klima, i vores omgivelser, i befolkningsgrundlag, i hvad der har været tilgængelig mad, om der har været store krige osv. Så vi har altid som menneskehed skulle tilpasse os det nye. Og så er der nogen, der vil sige, at man er måske en type, der er mere for det nye, og ikke bange for det nye, og andre vil have neofobia, som en har kaldt det, altså angst for det nye. Og I kan jo lige selv tænke over, om I vil sætte tænderne i den der mad. Men overordnet set, så er vi hele tiden i det her spænd. Og det er så fordi, at vi er altædende, og fordi vi skal vide, hvad vi spiser, og vi skal have en ramme at vide det under, fordi vi kan ikke gå og snakke om det hele tiden. Så det er jeg kommer tilbage til, hvorfor den præmis lige er vigtig at nævne, fordi der er rigtig meget af det udvikling og det arbejde, Kokke laver, som handler om at bevæge sig mellem et klassisk køkken og et innovativt nyt køkken. Og så i den her tid, hvor vi skal have masser af nye fødevarer ind over. Hvordan skal vi kunne stole på, at vi overlever det? Men en anden præmis, jeg også gerne lige vil stå på og gøre eksplicit, det er, hvordan vi fra antropologien opfatter den oplevelse, det er at spise. Udover at det er en eksistentiel udfordring, vi udfordrer selve livet, ikke gang vi sætter tænderne i noget, men så har vi også vi er meget afhængige af, at vi har en oplevelse, når vi spiser. Der er faktisk folk, der har prøvet at leve af et eller andet pulver. Altså der går ikke mere end 14 dage, så får man en depression. Fordi man kan ellers sige, at det ville være meget praktisk, fordi bare drak et eller andet, og så ikke skulle tænke så meget mere over det. Men selv de her folk, der er i rummet, er afhængige af, at de får madpakker med små sedler fra deres koner, eller livretter, eller noget, der giver mundfølelse, eller så videre. Så vi er afhængige af at opleve noget, når vi spiser. Og den oplevelse, den har jo så nogle forskellige sider. Den kan forklares biologisk, fysisk, kemisk. Der sker noget i vores mund, på vores tunge. Vi har noget anatomi, vi har noget smagsløg. Vi har den definition af smag, som handler om, at vi har et vist antal receptorer. Vi har noget, der hedder surt, sødt, salt og umami, og måske noget mere, kurkumi og hvad ved jeg. Vi har en hjerne, og så videre. Og det er den type af forklaring, som ligger, eller som jeg her dækker i overskriften, det biologiske. Men derudover, så ved vi også alle sammen, at en spiseoplevelse handler også om, hvem man er sammen med, hvad man plejer at spise, hvad er det for et bord, man sidder omkring, hvilke erfaringer har man med at spise, hvilke kontekster får man sine måltider i forhold til. Og der er lige en stavefejl, der er antropologi, men altså der er vi inde på sådan noget, det antropologiske fagområde, det sociologiske, historie måske, filosofi. Og det er ikke sådan, at den ene er mere sand end den anden. De konstituerer simpelthen hinanden, de er samtidige, og vi kan ikke undvære. Altså, du kan nok så meget nyde en fantastisk velsmagende ret på Noma, hvis det fandtes, eller en anden Michelin-restaurant, og du kan blive simpelthen henført af den fuldstændig rigtige umami-oplevelse. Men hvis din kæreste slår op under middagen, så smager maden ikke på samme måde mere. Der er altid en situation omkring det, og det er den, der er vores forskningsområde. Og den kan jo ikke på samme måde sådan måles og vejes, så der er vi nødt til at læne os op af fortolkning og grundigt observations-, interviewarbejde og så videre. Gå ud og være der selv. Og altså, det er jo så det, jeg også har arbejdet med i Smag for livet. Været ude, haft kokkehatten på, jeg har arbejdet
feltarbejde på 4 forskellige kokkeskoler i Danmark. Jeg har også været med en masse skolebørn ude og lave mad. Fordi det er simpelthen på den måde, vi indsamler vores data, som vi kalder det. Det andet, den anden problematik i det her spørgsmål, det er jo, at det er nærmest ikke muligt at sige det her med, hvorfor vi ikke spiser mere grønt, fordi det kan jo deles op på 1000 måder. Hvem er det her vi snakker om? I kan jo bare kigge på de der 4 små eksempler, jeg har sat ind. Er det også i Danmark? Kan vi tale om landsforskelle? Kan vi tale om generationer unge? Eller er det vi i en kernefamilie? Eller er det vi, der bor på et plejehjem? Eller er det vi, der er nye tilflyttere i Danmark? Måske har nogle andre madtraditioner med os. Er det uden for Danmarks grænser? Så altså, det er jo også sådan lidt common sense. Men alligevel kommer vi til at stille det spørgsmål, og man kan ikke lade være med at sige det der vi, fordi det er jo sådan en del af en talemåde. Men når man skal analysere på det, så er man nødt til at gå mere grundigt til værks og definere det vi, som man taler om. Så er der spørgsmål om det her med mere grønt, men end hvad? Altså hvad var der før af grønt, og før hvornår? Og hvem er det igen, vi taler om? Altså har vi måske ekskluderet alle vegetarerne, som har været det i mange år, eller folk fra Indien, eller og hvorhen igen er det her mere grønt? Hvor måler vi det i forhold til? Er det i dag, eller sidste år, eller næste år? Eller, igen, det kan nuanceres uendeligt. Men for eksempel er der et meget interessant mål, der tit bliver nævnt. I det nye kostråd siger man, at vi skal spise flere bælgfrugter. Og der er der simpelthen mål på, man siger, at det gennemsnittet lige nu blandt danske forbrugere, tænker jeg. Det må være mål på, hvor meget man køber i forretningen. Igen, der ved jeg så heller ikke helt. Men spiser i gennemsnit 3 gram om dagen, og hvor anbefalingen er 100 gram om dagen. Men I kan godt se, man er nødt til at ned i sådan nogle definitioner, hvis man virkelig skal lave det til en analyse, der kan bruges til noget. Og igen, hvad er det for noget med de her grøntsager? Hvilke grøntsager er der tilgængelige i Danmark? Taler vi om det samme, når vi siger grøntsager? For mange, for eksempel i Sydamerika, vil man have mange flere, meget mere viden og erfaring med forskellige typer af bælgfrugter, meget mere forståelse for diversitet i grøntsager. Man vil måske ikke bare sige tomater, man vil sige, hvilken type tomater. Man vil ikke bare sige kartofler, eller majs, eller chili. For nogen vil det være meget afgørende, hvilken type af grøntsager det er. Og igen, det er jo så noget af det, som er meget tydeligt nu her, når man går ud og snakker med kokkene, som er i en af de mest voldsomme omstillingsfaser, vil jeg sige. Eller der bliver stillet meget høje krav, fordi kokkeeleverne i dag, der står ikke ret meget om grøntsager i kokkebogen. Det er ikke nemt at have været i praktik på en vegetarrestaurant og få det godkendt. Og man skal jo i hvert fald huske at sige, at når man serverer en tallerken mad, så den normale portion kød, det er 225 gram. Det er det, der står i kokkebogen. Så der er en hel masse, som gør det svært at snakke om mere grønt. Og igen er det der er rigtig mange nuancer, og for eksempel vores kantine her på Aarhus Universitet, der har hele universitetet besluttet, og det er egentlig meget revolutionerende, at når vi skal bestille mad til gæster, eller også gå ned og spise i kantinen, så skal det primært være vegetarmad, og vi må slet ikke bestille kød til gæster. Så kan man ønske det i særlige tilfælde, men det primære, det er vegetarvalget. Og så er det jo sådan, at man står ved den ene salatbuffet efter den anden, og jeg tænker jo tit, hvad laver de her salater efter? Altså er det efter smagen, er det efter traditionen, er det efter forgodtbefindende, er det efter hvad prisen er, eller hvad der er tilgængeligt, eller farverne, eller
Og det vi kommer til at mangle, det kommer vi til at snakke om senere, det er så at have en forbindelse, kulturel forbindelse, til lige den der type salat. Hvor man, hvis man, ikke fordi jeg går ind for det, men altså, når man møder det der danske bord med tarteletter eller et eller andet, fra det gamle danske køkken, eller noget fra det mere sådan blomkål med rejer, eller hvad for Karolinebogen, så er der noget resonans i kulturen. Og det er ligesom gået bort i dag, fordi vi kan ikke hægte det op på noget af de her mange forskellige salater i en salatbuffet. Det er svært at genkende, det er svært at sætte ind i en kulturel ramme. Og det har ikke nogen navne heller. Det betyder også noget, det kan vi snakke om måske diskutere senere, men det der med, at noget har et navn, en ret har et navn, og man husker, da ens bedstemor lavede det, eller så kan man lave det her twist, men det refererer til noget, som er i vores alles fælles bevidsthed. Og den der salat har ikke lige noget navn, men man kan da se, at der er nogen, der har lært noget om bælgfrugter, og så er det måske tomatsæson. Ja, så det her med, hvad for noget snakker vi om, når vi siger mere grønt? Mener vi flere salater, eller kan der også være andre måder at servere grønt på? Og det ved jeg, det har I blevet god undervisning i sidste gang. Og så til sidst, så er der jo tilføjet det her i oplægget. Hvorfor spiser vi ikke mere grønt, når nu vi godt ved, hvordan vi skal få det til at smage godt? Jamen, så kan I jo allerede høre nu, at et af svarene ligger i, at der er mere at sige om smag, end at det smager godt her og nu. Og det er lavet med de rigtige teknikker. Der er simpelthen nogle betydninger. Der er en situation, der er noget med sted, der er noget med tid, kulturen, som også bidrager til smagsoplevelsen. Så derfor er det noget, man er nødt til at tage ind, og jeg mener, efter at have været på alle de her kokkeskoler, at det også kunne gøres mere eksplicit. At det ikke bare er den personlige smag, men der er noget i at analysere, hvilke nuancer af den kulturelle smag arbejder vi nu med. Og så er der også en forskel på, altså selve smagsbegrebet er noget rod, fordi vi bruger det både om smagspræferencer og livsstil, sådan noget sociologisk, om man nu er til øst og selv til leverpostej. Men vi bruger det også om den konkrete situation, hvor man smager på noget mad. Og vi bruger det om en smagsoplevelse, en lidt bredere situation. Så altså smagsbegrebet er utrolig svært at arbejde med. Men en ting, et skel, man kan lave, er at sige, at vi har et begreb om smag, og så har vi nogle handlinger, hvor vi smager på maden. Og det er forskellen mellem idéer, som kan være luftige og måske ikke altid lige hænge sammen med virkeligheden, og så den smagning, som er her og nu, hvor det er nemmere at tage det som udgangspunkt og diskutere ud fra det. Og det er faktisk, jeg har også et eksempel på, hvordan det fylder rigtig meget på kokkeskolerne, det her med at smage på maden, selvom man måske ikke snakker så meget om det, så bliver der jo, i hvert fald underviserne smager rigtig meget på maden. Man kan måske diskutere, om de kokkeleverne gør det lige så meget. Men jeg skal nok ende med at snakke om det her kokkeskole. Jeg vil lige sige lidt mere om det her med det kulturelle. Fordi der er ikke nogen smag, i hvert fald i min teoretiske forståelse af det, eller nogle smagninger, nogle situationer, hvor nogen handler i forhold til smag, uden at der er en ramme, en kontekst. Og kontekster kan jo være alting, men I kan jo bare sammenligne de her to præsentationer, retter. Og hvis jeg går hjem og siger, jeg spiser den ene, eller jeg spiser den anden, så vil jeg skulle bruge vidt forskellige ord. Jeg vil udtale mig på vidt forskellige måder. Jeg vil referere til vidt forskellige. Jeg vil tænke over, om den her karbonade nu smagte ligesom min mormors. Men i den her Bocuse d'Or præsentation,
ville det jo være en helt anden type af smagning, en helt anden smagsbegreb, vi skulle bruge for at bedømme, hvordan den smagsoplevelse var, eller spiseoplevelse. Og I kan sætte 1000 andre eksempler ind. Det kan simpelthen ikke, altså hvordan den smagsoplevelse blev forklaret, fortalt, oplevet, kan ikke forstås, uden at der bliver skabt en eller anden forbindelse til den ramme, som man gjorde det i. Altså som sagt, Noma, ja, det smager fantastisk lækkert, men man gik derind som et forelsket par, og man gik hjem som skilt måske, og så vil det være noget helt andet, man tager med sig for den madoplevelse. Og I kan jo, altså det er simpelthen sådan altid, så der er masser af eksempler. Og det er jo fordi, som vi også skrev i vores bog der, at smag er socialt. Det er også uden for munden. Og hvordan det bliver det, altså jeg er jo sådan set optaget af, hvordan den delte smag bliver til en oplevelsesmag. Så jeg går lidt den modsatte vej, i stedet for at starte i munden. Så er jeg også interesseret i, hvordan er det starter i, kan man sige, kulturen eller i det sociale. Hvordan er det så, det bliver til oplevelser af for eksempel dansk hygge eller en fodboldaften, hvor man sidder og deler en chipsskål. Hvorfor er det jo altid, de her chips, de kommer på bordet? De er jo blevet også en del af vores madkultur på i nogle bestemte sammenhænge. Og i andre er de helt udelukket. Jeg lærte noget om det her ved, at da jeg i nogle år, faktisk ret mange, har jeg lavet børneforskning, og det bragte jeg så med ind i Smag for livet, og tog ud på nogle skoler og snakkede med børnene om, hvordan deres dag var fyldt med smagsoplevelser. Og vi bad blandt andet en pige, her det er en fra 4. klasse, eller flere børn, men det her det er et eksempel, om at tegne et smagslandskab, kaldte vi det, hvor de skulle tegne deres måltider ind, og så brugte vi det som udgangspunkt for at interviewe dem. Og pigen her har så tegnet øverst en portion havregrød, hun får til morgenmad, så får hun et æble i skolen, og så har hun også en rugbrødsmad med til lidt senere. Og så der nederst til venstre, det er, hvor hun sidder i SFO'en og laver toast sammen med de andre. Og til højre for, der er det middagsbordet, hvor hun sidder med familien. Og til sidst så er det en banan inden sengetid. Så spurgte vi hende, hvor smager maden bedst henne i de her situationer. Vi kan jo lige prøve at tænke på, hvad det var, I ville svare, eller hvad jeres børn, eller hvad I tror, hun ville svare. Hun svarede, at det smagte bedst i SFO'en. Og så spurgte vi hende, hvorfor. Men der sidder vi alle sammen rundt om et bord, og vi laver vores toast sammen. Og de fik sådan en eftermiddags toast hver eftermiddag. Det gav indtryk af i hvert fald. Men det var i hvert fald en hyggelig situation, når vi var sammen. Man lavede og producerede noget fælles. Der var måske noget duft af toastmaskinen og osten osv. Og det var simpelthen bare så hyggeligt. Så næst efter var det så middagsbordet. Men det typiske var det her med, at vi er sammen om maden. Der bliver skabt sådan en slags smagskollektiv. Og det interessante var, at de samme børn, den samme pige som hende her, hun var meget optaget af i skolen at fortælle os forskere, at den og den og den her i klassen spiser altså meget usundt. De får hvidt brød med hver dag i deres madpakker. Og de troede måske sådan, at vi var sådan nogle, der kom og kontrollerede sundheden. Fordi det er svært at indtage sådan en rolle i en klasse, uden at de er nødt til at gøre sådan en forestilling om, hvad vi vil. Og vi var åbenbart sådan nogle kontrollanter. Men de samme børn i SFO'en var helt ligeglade med, om det var hvidt brød, de spiste, når de lavede toast. Så det siger lige så meget om børnene, eller lige så meget om skole, som det gør om børnene. At skole er sådan et kontrolsted, hvor vi skal lære, hvad der er rigtigt og forkert, og vi skal give hinanden karakterer og så videre. I SFO'en kan man slappe mere af, og der bliver ikke peget fingre af maden på samme måde, måske. Men altså, på den måde kan man sige,
at der opstår de her smagskollektiver, og jeg bruger det her eksempel også til at forklare lidt mere bredt, at det foregår måske også mellem os voksne. Vi dykkede lidt ned i det og spurgte lidt mere til det, og så sad jeg sammen med en gruppe piger, og de forklarede, jamen Susanne, vi er altså baconklassen her. I den her klasse, der elsker vi bacon. Og jeg spurgte dem, fordi jeg havde set dem sidde og lave sådan en meget sirligt et billede af det her, at de lagde deres baconstykker, som de havde fået ind i skolekantinen, når de bestilte en skål pasta. Så blev der lige lagt sådan en baconskive ovenpå. Og så de her piger, de spiste så først, hvad de ellers havde, men så til sidst, så satte de sig sammen og lavede den her lille klub af baconskiver, og så spiste det på samme tid. Det var så sikkert moderne. Det var faktisk sideløbende med, der var lige nogle måneder, et år, hvor det pludselig blev meget hypet at spise bacon. Og der fik de så sådan en lille smagskollektiv, og jeg tror, vi gør det på mange andre måder. Altså lige pludselig så er det moderne at spise skyr, eller spise blåbær, eller hvad. Og så spiser man det hos vennerne, og så bliver man del af nogle smagskollektiver. Der er jo et meget veletableret smagskollektiv, der hedder vinsmagning. Og der er vi over i, at det ikke bare er smag, vi snakker om, men det er det, at vi smager noget sammen. Og det bliver endevendt alt fra sproget om smag, vi forestiller os smagen, vi skriver ned, hvad vi forventer, vi kigger på farven, vi dufter, vi ryster glasset på en bestemt måde. Og der er nogle helt klare kodexer for, hvordan man gør det her på den rigtige måde. Og til sidst så kan man udtale sig, og så er man en del af klubben. Og det er sådan meget anerkendt, at vinsmagning er en særlig ting. Så der bliver man socialiseret ind i at smage, som praktiserer smagning på bestemte måder. Og den her kunne man tage videre og sige, er der andre tilbagevendende sociale situationer, hvor vi knytter situationen og smagsoplevelsen sammen. En børnefødselsdag, hvor der forventes, at der er sødt og flag og lavkager osv., hvor det hele smagsoplevelsen og situationen på en måde bliver til et, og det forventes, at man opfører sig på bestemte måder. Det kunne være julefrokosten, det kunne være biografen og slikposen, det kunne være fredagsslikket, eller det kunne simpelthen være bajeren på bænken. At vi performer smag, det har jeg fra en, der hedder Anton Agnon, en fransk sociolog, som skriver om, hvordan smag både er noget, vi reflekterer over og har ord for, men det er også noget, vi performer, vi optræder, vi laver nogle små smagsteatre for hinanden, og på den måde bliver vi socialiseret ind i at smage på maden og mene noget bestemt om dem sammen. En anden måde, en anden praksis, som vi gør hver dag, det er, at vi ikke bare deler smagsoplevelsen, vi skaber også smagsoplevelser til hinanden. Altså, når vi griller, så skal det skal gerne ende med en branket pølse. Når man laver en bøf, så spørger man gerne rundt, om man ved, at manden vil have den mere rød end en anden en i selskabet. På den måde er vi hele tiden, selv som hjemmekokke, optaget af at skabe et smagsunivers, som passer vores gæster, eller vores bordfællesskab, eller vores familie. Og det er også en strategisk måde at handle på smag. Men også ude i det større samfund er smag noget, vi som sådan umærkeligt kommer ind som for eksempel som kulturarv eller som identitetspolitik. Altså her i det her land, der spiser vi altid det her. En måde, det bliver sådan cementeret og institutionaliseret på, er at få nogle bestemte retter godkendt eller anerkendt, optaget på UNESCO's verdensarvsliste. Og det er for eksempel det her, det kunne være pizzaen, det kunne være fladbrød. Jeg tror ikke pizzaen som sådan er, men middelhavsdiæten er lige kommet på UNESCO's verdensarvsliste. Det franske måltid er kommet på. Vi har også nogle enkelte produkter, og der er en del sådan brødbagning og så videre. Men det er sådan en måde at sige, at her er der noget, vi er fælles om at forstå som noget af det her, som jeg snakkede om tidligere.
smag, der sidder på rygmarven, og som vi ikke behøver at tage stilling til. Det er anerkendt, det er en del af vores kultur, og nogle gange bliver det virkelig til politik. Det kan også blive til konflikt. En andet eksempel er, hvor det her det gentages år ud og år ind, ligesom det gør ved vores julemiddag for eksempel. Historien om, hvordan Egypterne flygtede, og som bliver fortalt ved det jødiske påskemåltid år ud og år ind, og hvor man spiser, hvor smagene på tallerkenerne er tilpasset historien. Så når man fortæller om nogle grædende mennesker, så skal man spise persillen, der er dyppet i saltvand. Og det er sådan en meget, hvor grænserne mellem ordene om smag og oplevelsen af smag, og altså simpelthen også mellem det biologiske og det kulturelle smelter fuldstændig sammen. Og det er jo så fordi, som David Sutton har påpeget, at smag har den egenskab, eller smagning har den egenskab at aktivere vores hukommelse. Med den kendte Madeleine-kage-eksempel, som åbner op for en hel roman om en livs forløb. Bare ved det at smage på en kage. Og smag bliver også delt og bliver til vores fælles eje gennem politik. I kan bare tænke på hver gang, at der er en ny regering, der skal vælges, et nyt valg, så er der rigtig mange, der stiller op på plejehjem eller i børnehaver, prøver at spise maden, eller siger et eller andet om, at fordi de ved, at det giver stemmer, hvis man siger, at nu skal alle de ældre også have bedre mad, eller nu skal der være sådan institutionerne. Endog i EU gør man meget ud af, at til nogle bestemte betydningsfulde møder, skal værtslandet gerne servere noget mad, der ligesom repræsenterer landet. Og der kan man komme ret meget op og skændes om, hvad det så er, der skal serveres. Så det er ikke ligegyldigt. Heller ikke i det store politiske rum. Og nu er det så, Michael, skal vi lave vores forsøg nu her? At jeg har en lille video, som den var kun omkring 1 minut, men den på en måde viser den noget af det, jeg lige har sagt meget godt. Jeg giver lige en introduktion. Men det handler om et forsøg, som vi lavede i Smag for Livet på Aarhus Food Festival, hvor der står en kok, Claus Styrbæk, og forklarer folk, hvad han har lavet, og han deler ud i noget, lige at se sådan en lille fad med en lille kugle på, med noget grønt dip under. Og folk de begynder at spise det. De ved godt, at de er med et forsøg, skal jeg lige sige. Men der blev ikke sagt, hvad det var, de spiste. Og alle smiler hen mod kokken, der står, og han er også ret god til at underholde og fortælle lige så langsomt folder han ud, hvad det er, de spiser. Men de har fået det i munden, og de nikker og ser glade ud. Og så begynder han at fortælle om alle de her tyre, der har måttet lave livet for at kunne lave de her tyretestikler. Og i det, han siger ordet tyretestikler, så skifter halvdelen af selskabet mening, og nogen begynder at spytte ud, nogen går, nogen bliver vrede, nogen griner. Det er en helt anden fælles smagsoplevelse, der er i rummet. Fra at man havde den der med tillid til kokken, og nej, hvor ser det lækkert ud, og der er god mundfølelse her, og umami og det ene og det andet, til at så begynder han at berøre ved nogle kulturelle tabuer, som der er i hvert fald i Danmark. Det vil ikke fungere i Spanien, hvor man får tyretestikler på baren. Men i Danmark er det lidt grænseoverskridende for mange, eller måske meget i virkeligheden. Prøv lige at se, hvordan det giver sig udslag på den her video. Den anden lille fyr, der ligger derovre, det er noget, I kender lidt mere måske. Det er, hvad hedder det, faktisk jyske, og der er både 25 tyre til at få alt det, der skulle bruge. Det er tyretestikler, som er stor specialitet i mange lande, og ikke meget meget spist i Danmark. Hvad hedder det, selv det der er utroligt ved det, er, fordi det er faktisk rundt, hvis man ikke har noget med konsistens, og så er der også noget, der er i hovedet, og man ikke der er på konsistens, ikke er lækkerne, det er dejligt. Sige, at vi fik 59 friskbagt, så det er meget stor rundt, hvor folk er af. Men
faktisk et utroligt lækkert stykke kød, og det er en luftig pris. Altså, det er jo en billeder af også. Det der er spændende, det vi har gjort, altså, det er, at når man får sådan en ting, som har alle mulige ting, tunge og riser og hjerne og så videre. Ja. Altså, det var meget godt fanget af nogle af vores studerende her. Skal jeg gøre et eller andet her, Michael? Eller? Ja, vil du ikke dele skærm igen? Nej, det gør jeg sådan her, ja. Godt. Som et eksempel på den samme mundfuld har 2 vidt forskellige betydninger. Og det er ikke sådan, det er ikke nemt at forklare uden at sige, jamen, det første, det havde nok mange af Oles forklaringer. Det smagte nok rigtig godt til at starte med. Og så kom den her betydning ind over, som virkelig disruptede det hele. Og så er der nogen, der bevarer fatninger og spiser videre, og så er der nogen, som måske er over i den der neofobe afdeling, eller i hvert fald har brug for meget madsikkerhed, som hende den sidste der, hun var jo sådan helt farvet. Vi måtte snakke med hende bagefter. Men, Susanne, vi ser ikke din slides endnu. Nå, hvad er der så sket, monstru? På min er den fuld skærm, så skal du trække din, skal jeg trække det ind nogle steder, skal du trække din ud? Jeg har stoppet den skærmdeling her. Jeg skal måske lave noget forfra og del igen eller andet. Jeg prøver at... Eller stiller jeg dem herfra, Susanne? Prøv lige, men jeg har jo... Prøv lige forfra så. Ja. Hvad siger I så her? Kan I se noget nu her? Ja, jeg tror, det bliver bedre, når du lige trykker slideshow. Ja, den skal lige have ind her. Play from current slide, ja. Er den der nu så? Ja, det er perfekt. Okay. Jeg skal sige, jeg ved også godt, at jeg snart skal holde, så vi kan nå at snakke. Jeg har 1, 2, 3, 4 slides tilbage. Det er bare fordi, jeg vil gerne lige lande på, hvordan ser det her ud, når man snakker kokkeskoler, hvor jeg har bevæget mig en del. Hvis man tænker, skal vi virkelig gå ned i de her detaljer og snakke om kontekst? Kan vi ikke bare nøjes med at snakke om grundsmag? Så har jeg kigget på, hvordan de her smagninger, som jeg foretrækker at kalde det i kokkeskolerne, fordi vi har så mange forskellige smagsbegreber. Men noget af det, der slog mig, det var, at på hver af de her 4 kokkeskoler, der er der et tidsrum midt på dagen, der hvor eleverne har lavet, der er måske et hold på 15, de har lavet en ret hver, eller 2 retter, i forhold til det tema, den undervisning, de nu er i gang med. Og så stiller de sig på række, og så skal der smages og bedømmes og snakkes. Og det er jeg synes, det er en guldsituation. Det er fantastisk, at der er det overskud til at... Jeg tror, at mine studerende, de ville gerne ønske sig sådan en daglig dialog om, hvad de havde lavet. Men det, der også slog mig, det var, at dem, der virkelig får træning i at smage på maden, det er jo de her undervisere. De smager, og de smager, de smager, de spytter ud og det ved. Og så begyndte jeg at prøve at kigge på, hvordan sætter de her smagninger ind i kontekst. Og så lavede jeg mig sådan en lille katalog om, hvor mange forskellige kontekster kan jeg finde, når de beskriver en tallerken. Og så fandt jeg det her nogle eksempler, det har jeg ikke udgivet på nogen måde endnu, men bare for at give et eksempel på, hvordan kunne man arbejde med det. Fordi det her, det kunne måske blive til nogle måder, som hjalp til at kommunikere, hvad det er, kontekst er omkring, eller i smag, for smag. Man snakker rigtig meget om balance, når man smager. Og der fandt jeg, det gør man især, når der bliver snakket grundsmag. Altså den har en god balance mellem syre og salt, eller mellem det søde, umami og så videre. Så når det er grundsmagene, så er der en metafor omkring balance, som er rigtig meget i spil. Så bliver der kommenteret rigtig meget på komposition, altså at man smager noget i forhold til noget andet. Om det passer godt sammen, om der er de rigtige størrelsesforhold dimensioneret på tallerkenen. Så bliver der også refereret til kultur og tradition. Der bliver for eksempel sagt, det her er en rigtig sommerret, eller der bliver sagt lidt om bæredygtigheden på tallerkenen, eller den her, det er en rigtig mormor ting.
Og så er der en anden version, som også er meget dominerende, især i nogle klasser eller på nogle talenthold, måske især, hvor der bliver snakket nytænkning og innovation, kreativitet. Og der smager man igen på maden på en anden måde. Der leder man efter, om er der noget her, der bryder nogle grænser, er lidt anderledes. Så er der en type smagning, som handler meget om at prøve at genkende, jamen, at de eleverne skal prøve at tænke over, om de kan smage overhovedet. Altså, kan I fange den her note? Det er jo tit det, man snakker om vin, men altså, er der noget i den her olivenolie? Så hvor man virkelig prøver at træne smagsløgene. Så er der en type af smagning, som handler om at overgive noget pædagogisk viden, som man har som erfaren kok, og få den overgivet til de mindre erfarne. Og så er der en måde at snakke om smagning på, som handler om at prøve at forestille sig gæsten. Det fylder også rigtig meget. Altså, ville den her mormor finde sig i den her karbonade? Eller ville det her gå på den her restaurant? Altså, hvor det er mere helhedsoplevelse. Og så er der den mere sådan samlede bedømmelse, som man bruger, når der er sådan dommer på, og det er jo noget, der ligesom sker ret tit, at nogen skal deltage i en konkurrence. Så det er bare et eksempel på, hvordan det sådan kan pindes ud, så det kan blive til nogle adskilte samtaleområder. Og så til slut her, synes jeg, vi er nødt til at ende igen med den her grønne omstilling, og jeg vil kalde det de grønne omstillinger, fordi det er som sagt ikke nok, at noget smager godt i den enkelte spisesituation. Det her balancering mellem tradition og fornyelse, som ligger indbygget i kokkeuddannelsen, skal måske farves lidt mere i forhold til at snakke, ikke kun at snakke fornyelse som det her innovative, hvordan kan vi tviste en traditionel ret, men også fornyelse i forhold til de her krav, som er i de grønne omstillinger, som jeg kalder det. Altså at mindre kød, flere grøntsager, vi skal måske til at inkorporere noget kultiveret kød, noget cellemad, eller nogle grøntsager, som slet ikke har den der historie om, hvor det er dyrket, men det er dyrket i et højhus i Berlin. Vi skal inkorporere nye fødevarer, som ikke er kendt her, insekter for eksempel, eller vi skal have noget introduceret, som aldrig er set før. Og så er der hele tiden den der med at undgå spild. Og det der, alle de her forskellige omstillinger, er noget, der kræver noget forskelligt af kokkene. Så det er ikke, en grønne omstilling er ikke én ting. At lære at lave grøntsager er ikke én ting. Hvis det samtidig betyder mindre kød, hvad gør man så ved kødet? Hvis det samtidig betyder flere grøntsager, hvordan får man så udvidet sin forståelse af diversitet og teknikker, og lære at introducere flere grøntsager? Kultiveret kød, det tager nok lidt tid, inden vi kommer til det, men det er noget, der er på vej, kan jeg sige. Og nye fødevarer, jamen der kommer en stor insektkonference her på Aarhus Universitet om ikke så længe. Det er også noget, der kommer. Og ukendt mad, jamen jeg smagte lige forleden dag på sådan noget, der skulle ligne kød, men som er lavet af bønner, og som man har arbejdet meget med længe med, som smagte utroligt godt. Hvordan er det, man skal sælge det, og hvad er det, man skal kalde det? Hvordan kan vi komme til at give vores retter navne? Og hvordan kan man få folk til at forholde sig til de traditioner, som ikke er der? Man kan ikke fortælle den der historie om bedstemor og mormor, eller om en vindende kok, eller et nummerkøkken. Så de der kontekster skal vi til at opfinde. Så der kræves rigtig meget af kokkene, og det er ikke én ting. I nogle tilfælde kan man bruge sin viden. Mindre kød, jamen der kan man måske lære af fortiden. Men kultiveret kød, der kan man ikke lære af fortiden. Og så altså de her forskellige tidsdimensioner af at præsentere en ret og en smag er henvist til nogle vidt forskellige teknikker i køkkenet. Så vi skal lige ende med spørgsmålet, hvad blev der af det? Hvorfor spiser vi ikke mere grønt, når nu vi godt ved, hvordan vi får det til at smage godt? Jeg vil foreslå, at hvis vi sådan virkelig skal prøve at dykke ned i det, så i hvert fald at droppe det her hvorfor, og så snakke om, hvad skal der til for at flytte
danskernes forbrug af bælgfrugter fra 3 gram til 100 gram. Hvad skal der egentlig til for det? Så kunne man begynde at ramse det op. Eller man kunne stille sådan en mere udfoldende spørgsmål. Altså, hvordan kan det være, at i stedet for det her, hvorfor der bare leder hen til et fordi. Men hvordan kan det være, at det er sådan? Fordi nogle gange er vi nødt til at prøve at forstå det, før vi kan lave noget om. Og meget af det der, hvordan kan det være, det handler jo så om, som vil være min påstand, hvordan det er, vi er knyttet til medoplevelser gennem historier, gennem det sociale og gennem kultur. Ja, og så det her, det er min sidste slide, som jo bare lige er en påmindelse om, at vi er faktisk det eneste land i verden, der har klimaet med i de officielle kostråd. Så meget, at jeg fik en henvendelse sidste år fra en, der havde lagt mærke til det i New Mexico, og hun ville gerne have over at studere, hvordan det kunne lade sig gøre, at man kunne overbevise danskerne om det. I USA, der vil komme protester på gaden, hvis staten begyndte at fortælle dem, hvad de skulle spise. Ja, men det var det, jeg ville sige. Og nu er der lige sådan 7-8 minutter tilbage. Tak, Susanne. Tusind tak. Vil du ikke stoppe din skærmding, så vi kan se hinanden her? Tusind tak, Susanne. Det var godt spændende, og du startede med at fange vores opmærksomhed godt ved at sige, at det er livsfarligt at spise. Så spidser jeg det i hvert fald øre. Start af. Der er kommet lidt spørgsmål og kommentarer. Jeg sidder også selv med lidt, og I må endelig skrive herude i chatten, I andre, hvis I har noget til Susanne. Det første spørgsmål, jeg vil give videre, det er så fra Morten. Det var da du talte om det her med, at retter jo hedder noget, og nu laver vi en salat, og hvad søren hedder den? Ikke? Altså, hvordan skaber vi navne og identiteter til sådan nogle retter? Er det, ved du noget, hvordan de opstår? Er det noget, gastronombogens forfattere skal prøve at skrive ind, eller er det os, der skal finde på det? Hvordan gør man det, spørger Morten? Ja, altså en strategi har jo været at bruge vinverdens strategi, og så knytte det til et sted. Og det bruges jo rigtig meget, altså det sønderjyske kaffebord og så videre, eller ned til de enkelte produkter. Oste har det rigtig meget et sted knyttet på sig i navnet. Så tænk lokalitet. Er der noget ved den her ret, hvor vi kan fortælle en historie om stedet? Altså terroir er et utroligt stærkt begreb stadigvæk. Man kan sige med kunstig kød og det her med grøntsager, de der vertikalt dyrkede grøntsager, det bliver svært at sige, skal vi have en dejlig grøn salat fra midten af Berlin. Men historiefortælling, som bliver gentaget, det er i hvert fald en ting, og det kan være fortællingen om det her dedikerede menneske, som har dyrket det her. Det virker også stærkt, at der er en... Jeg har så meget, jeg gerne vil sige. Jeg har et lille eksempel her. Altså, i USA og England kontra Middelhavslandene har man lavet en sammenlignende undersøgelse af, hvad folk de siger til deres børn, når de skal overbevise dem om, at de skal smage på maden. I USA, der siger de, du får stærke muskler af det her, det skal du altså, hvis du er nødt til at spise det. Omkring Middelhavslandene, der siger de, altså generaliseret, tænk på den her landmand, der har gået og vandet den her tomat. Du er nødt til at prøve at smage på det. Ja, og det siger så, at det sidste virker bedre. At der er den her historiefortælling om en, der har kæret sig med. Så vi er nok nødt til at opfinde nogen helt forfra. Og så betyder sociale medier og medier generelt jo, Karoline-bøgerne betyder meget, tror jeg. Og der er nogle retter i, som vi alle sammen kan huske. Så den brede kommunikationskanaler betyder noget. Ja. Det gentagende historiefortællingen, at man kan knytte tid og sted og navne op. Ja. Og apropos på landmanden, ikke, og den værdi, han har lagt i at vande sin tomat, så spørger Eva også her, ikke, kunne det flytte noget, hvis nogle grøntsager var mere eksklusive? Traditionelt har kød jo været det eksklusive eller fineste på tallerkenen. Måske derfor det mest værdsatte. Det er da rigtig godt. En rigtig god idé. Det skulle vi da gøre noget ud af, tror jeg. Og sælge det som, østers, som noget dyrt og fint, og at der er forskel på grøntsager. Ja. Det vil jeg vel... Jeg kan ikke sige noget decideret om det, fordi der er faktisk ikke ret meget. Men jeg tror, at det hierarki mellem grøntsager ville være godt, tror jeg, til at have noget at stræbe efter. Vi vil alle sammen gerne have noget, der er lidt finere.
nogle gange. Andre gange vil vi gerne have det der basic. Ikke? Så det, at der er forskel, tror jeg vil være rigtig spændende at arbejde med. Ja. Jeg sad og tænkte, Susanne, fordi at nu fældede du mit spørgsmål fra hinanden, ikke? Og med god grund, og det blev vi jo klogere af. Men så sidder jeg og tænker lidt tilbage på vores kokkefaglærer og kokkelever, ikke? Så det her med, at smagen også har noget om smagskollektiv at gøre. Vi performer smag, sagde noget om, at vi skaber smag til hinanden, og alle de her ting, du sagde om, hvad smagen indeholder, ikke? Jamen altså, så er mit spørgsmål, er det med- eller modspillere i sådan en grøn omstilling? Eller måske endda, hvordan kan kokke bruge det som medspillere? Om det er medspillere, det som det er bare overordnet vil sige, der, at vi her fra universitetet skal blive bedre til at komme ud og sige de der ting, fordi det er ligesom det er nemmere at snakke om sundhed, og så er det nemmere at snakke om teknikker og madlavning og umami og grundsmag og sådan noget. Ikke? Altså, jeg kunne godt tænke mig at holde humanister og få dem her med på vognen, og så komme ud og snakke lidt mere, og gøre det muligt at snakke om, så det ikke bare bliver sådan, men vi har jo alle sammen hver vores smag, og det er jo også muligt at snakke om. Men jeg møder også mange forskningsfonde, der siger, at kan ikke måle det her, så derfor så er det ikke, så kan vi få penge til det. Men ja, det er et stort spørgsmål. Men jeg mener absolut, den medspiller. Ja. Så der er nogen, der skal have nogle oplevelser med det her. Ja. Vi er nødt til at lave nogle måltider, hvor nogen går hjem og snakker om noget. Ja. Der kommer et kommentar her også løbende, ikke? Jorden her, der nævner, at kartofler er et eksempel, hvor dagligvarehandlen begyndte at sælge små ens fine kartofler til en høj pris. Så var det i hvert fald et mere forfinet produkt, eller en blev mere eksklusivt på tallerkenen. Ja. Og Pernille Dy siger, at både Sverige, Canada og USA har kostråd med indarbejdet bæredygtighed i deres kostråd før Danmark. Det er jeg faktisk ikke ved om det var også sidste år, så det, ja. Okay. Og en Pau her, tror jeg, han hedder, der tænker, at man godt kan gøre grøntsager fra midt i Berlin til noget attraktivt med en rigtig historie, og det er måske også det, du faktisk siger, Susanne, ikke, at man skal finde grebet om det. Men hvordan bliver det sådan en ret, vi kan tænke tilbage på, som bedstemor fik? Der er måske længere vej. Men det er der, fordi der er brug for nogle historikere til at grave det frem. For eksempel omkring bælgfrugter. Det er jo noget af det, Majas arbejder meget på lige nu. Men i Danmark har vi ikke den der med, nu skal vi have det bælgfrugter, ligesom dengang. Men den der symbolske betydning af bælgfrugter, den er for eksempel i Middelhavslandene, hvor man kan, altså det bliver set som noget meget refereret til frugtbarhed for eksempel, og folk, når de dør, så skal de have en bestemt type bælgfrugter med i kisten. Og det viser jo bare, at det er noget, der har en betydning i et samfund. Og den er forsvundet lidt i det danske. Ja. Og så kom der endnu en kommentar her om Lammefjords gulerødder, det er vel også et eksempel på den her terroir. Ja, og svampe også. Ja, det tænker jeg også svampe og sådan noget. Ja, der er nogle produkter, der kan det. Yes. Morten nævner også svampe, og det er jo for eksempel, tænker jeg, trøfler. Og det er ikke enten eller. Men der kan gøres mere ud af det, tænker jeg. Ja. Klokken er 13.29, og hvis vi skal slutte i tide, så vil jeg stoppe spørgsmålene og dig her, Susanne, og sige tusind tak, Susanne, for super spændende oplæg, og jeg tror, vi er helt sikre på, at hvis vi var i tvivl, at det er meget afgørende, hvad vi putter i munden, det er livsfarligt, og også, at der er så meget mere i spil, end det, vi putter ind i munden, kan man sige, ikke? Fortællingerne og kulturen og historien og alt det, vi skal have med. Og det vil vi derfor prøve at bringe ind i vores Gastrop College-netværk, så tusind tak for det, Susanne. Og tak for alle jer, der var med og lyttede med. I kan se eller gense det her, eller dele det med jeres kollegaer, når det kommer på Smagsforlivets hjemmeside. Det gør det nok i løbet af starten af næste uge. Og så håber jeg også, at vi kan ses igen den 27. oktober, samme tid, 12.30. Det er en fredag kl. 12.30, hvor vi har Mathias Porsmose Clausen på besøg. Og han er lektor i gastrofysik ved Institut for Grøn Teknologi ved SDU. Og vi dykker lidt mere ned i sådan noget som proteiner og innovation af råvarer. Men det blev kl. 13.30. Tusind tak for, at I var med. Tak igen, Susanne. Det var en fornøjelse. Ha' det godt derude. Nej. Og det der skærm, den hopper lige fra. Sådan. Ha' det godt derude.